Altså, tunge løft bliver fjernet, det monotone forsvinder. Operatøren får nogle mere alsidige opgaver, hvor de skal servicere den her maskine, i stedet for at stå samme sted og lave det samme. Vi holder kadencen op i det daglige arbejde. Robotten bliver ikke træt, den kan også arbejde i pauserne. Der er også nogle økonomiske gevinster i det her. Vi startede med at indføre kollaborative robotter, fordi vi vil have noget mere automation i firmaet. Altså, gardnerierhvervet har altid været med meget håndarbejde. Og da vi laver stor produktion i krydderurter, altså det er rigtig mange krydderurter, vi laver, der var vi nødt til at indføre en automation, også for at blive mere produktive. Her på Rosborg har vi tre kollaborative robotter, hvor de to af dem de står og palleterer papkasser. Og den sidste, den står og fylder nogle afklippede krydderurter i plastikæsker og sidenhen i en papkasse. Så er klar til at køre igen. Vi havde en lejende tilgang til det. Vi gjorde simpelthen det, at vi købte en, uden at have et job til den, og afprøvede den, se hvad kunne den egentlig, fordi det havde vi ikke rigtig nogen idé om. Da vi fik lov at arbejde med den her kollaborative robot, fandt vi jo ret hurtigt ud af, at den er nem at sætte op, og den er nem at bruge. De største udfordringer, der har været med at implementere, det har været den slutprogrammering, hvor vi har indkøbt integratorhjælp til at få tingene til at fungere. Da vi fik de første maskiner her, der var folk bange for, om den skulle overtage deres job. Og det har faktisk vist sig, at der er ikke nogen, der har mistet deres job. Vi har faktisk blevet ansat flere. Vi er blevet mere produktive i den tid, vi har begyndt at bruge flere robotter her. Altså, jeg vil sige, at man skal inddrage sine ansatte i det helt fra starten, og man skal tage dem med på nogle af de første kurser. Selvfølgelig er det nok den tekniske afdeling, der ligesom skal tage robotterne ind til at starte med, så de er måske lidt på forkanten, men inddrage jeres folk med det samme, så de får den der lejende tilgang til det.